hedder Ida Øbro. Lige nu er landsholdet i Næstved for at løbe sprintstafet. Jeg er desværre skadet og kan ikke løbe i dag. Men nu finder vi en, der kan. Hej. Emil, hvordan har du forberedt dig til dagens løb? Vi har jo løbet en sprint i går, hvor at jeg tager nogle erfaringer med. Og så jeg arbejdede med, at det her kunne holde fokus på min arbejde, selvom der er andre løber omkring. Og en stress. Du ser frisk ud i dag. Jeg har faktisk ikke at komme med på interview. Ja, så, det vil jeg godt lide. Hvad er din taktik inden sprintstafetten i dag? Ja, men vi har fået at vide, der er gaflinger, så jeg skal ud og løbe mit eget løb. Det er sådan nogle tanker, jeg har haft, at når jeg vinder kortet, så er det mit eget løb. Og jeg skal passe på, at man kigger for meget på de andre. Så tro på mig selv. Yes. Ja. I dag, og hvad har du tænkt, når du træner? Jamen, jeg har prøvet at udfordre dem ret meget. Prøvet at udfordre dem i nogle af de situationer, hvor det ofte er krævende at løbe sprintstafet. Det kan være i starten. Og så prøver jeg at lave nogle gaflinger, hvor de skal krydse en del, så de får en fornemmelse af sådan den der at blive draget af andre, man ser derude. Det er et koncept i, at de skal blive så se hinanden så meget som muligt derude. At blive stresset og ofte krydse hinandens baner, hvor man virkelig skal være skarp på sin egen orientering. Det bliver spændende at se, om de bliver forvirret. Line, hvad er din taktik i dag? Ja, men det er faktisk første gang, jeg løber sådan sprintstafet i lang tid. Så min taktik er, at jeg virkelig skal stole på mig selv og tage mine egne beslutninger derude. Kom lige væk! Hej. Hvordan har du forberedt dig til dagens sprintstafet? Jeg har især forberedt mig på nogle modgangsscenarier, som vi har arbejdet med i går med vores sportspsykolog Sara. I forhold til, at det er længe siden, jeg har løbet med de andre og har været skadet, så ikke i den form, jeg godt kunne tænke mig at være. Så jeg har prøvet at gøre mig tanker om de, eller forberede mig på de svære tanker, der vil komme. At de andre løber hurtigt, og men jeg skal følge mig til at lave en god plan. Og hvordan går det med din skade, der har været? Nej, det går godt. Vi er blevet stærk, og jeg kan holde til at løbe, og vi kan trappe planen op. Så det går rigtig godt. Jeg begynder at kunne træne mere og mere. Så der er håb. Godt at høre. Ja. God tur. Tak. Annika. Hej Annika. Hej. Hvad har du forberedt dig på inden for dagens sprintstafet? Jeg har en tendens til at stresse ret meget på sprint. Så jeg tænkte i dag, der bliver det endnu mere stress, fordi det er en sprintstafet, så der er mange mennesker, der sker meget. Så jeg tænkte, at jeg vil tage en virkelig rolig start. Ja. Og så tænkte jeg, fordi Edsen holdt et mega godt foredrag i går, eller sådan ikke foredrag, men sådan et oplæg. Og så snakkede han noget om, hvordan man kan udnytte de her sådan kortlæsezoner. Sådan når der ikke sker noget, altså sådan, når man skal løbe hurtigt på asfalt, så har jeg normalt plejer bare sådan at pakke kort væk og så spurt. Og så tænker jeg bare, at nu skal jeg lige prøve at udnytte det der med, at man kan komme på for. Mm. Så det tænker jeg, at prøve. Ja, god tur. Ja, tak. Hej. Ja. Hvad har du planer, at du skal ud og gøre om et kvarter cirka? Jeg skal ud og give den gas og tage de gode vakker. Det er min plan. Yes. Er der noget mentalt, du har forberedt dig på inden dagens løb? Ej, men det der med, at man ikke ved, hvornår man skal ud. Så det kunne godt være, at man skal ud og jagte, eller at man skal ud i tæt. Men jeg prøver sådan at tænke igennem nogle scenarier, så jeg ved, at lige meget hvad, så kan jeg bare gå ud og fokusere på mit eget løb. Det lyder som en god plan. Ja. Held og lykke. Tak. Stop that. I hear objects and the noise. Move too quick, can't stop for the
I'm out the cage, gotta let out the beast. Revolutionary guy, let out the streets. Locked in a cage, I'ma let out the beast. Søren Trane Ølum, hvordan var dit løb i dag? Jamen, det var egentlig lidt som jeg har forventet. Jeg har ikke løbet så meget sprint, fordi jeg har været lidt skadet. Men det var fedt at være tilbage igen og dyste lidt mod de andre. Hvordan oplevede du fighten derude? Jamen, jeg kom egentlig godt fra start og lå og trak det lidt længe. Men så begyndte jeg at blive lidt træt og udførte min vejvalg meget dårligt. Så jeg tabte tid til Edelsen, der var hurtigst. Ja. Men, ja. Yep. Det var fedt. Fedt at være tilbage. Videre til den næste. Hvordan var det? Ja, det gik ikke så godt til post 2. Så der kommer jeg lidt bagefter gruppen. Så får jeg egentlig hældet sådan rimelig ind igen. Ja. Ja. Så det meste af vejen lever op til den plan, som du snakkede om inden, eller? Ja, efter turen synes jeg, at jeg får gennemført det fint. Ja, det var brain endurance training. Så jeg får en masse stræk, og så har jeg bare 15 minutter, og så er det bare gået løs. For at stræk, så skal jeg vælge et vejvalg. Og det er jo svinet der. Ja. Hej Jakob. Hej. Først inden for herrerne. Ja. Hvordan var det? Ja, det var mega fedt. Det var virkelig, virkelig svært. Rigtig mange udfordrende stræk, synes jeg. Fik presset hinanden rigtig godt i starten til virkelig at få fuld stress på. Virkelig, virkelig krævende sprint. Jeg kunne mærke mange steder, at det var nemt at komme på bagkant. Fordi der var rigtig mange små passager hele tiden, man skulle være opmærksom på, hvor kan man komme igennem, hvor kan man ikke komme igennem. Man har lukket mange steder og sat ekstra spæringer ind for at gøre det endnu mere udfordrende. Så det gjorde virkelig, at man var på hele tiden. Ja. Jeg laver et par fejl derude, hvor jeg ikke får set de her passager. Simpelthen og må stoppe op og korrigere og finde ud af, hvordan det er. Men det virker som om, alle har haft virkelig store udfordringer med at ligesom holde sig på fokus fra start til slut. Ja. Det glipper en gang, vel? Ja. Og hvordan føltes det, da du så var nødt til at stoppe? Og sådan, havde du forberedt dig på, at det måske kunne blive sådan, eller? Ja, det er jo klart, at man bliver lidt stresset. Så sidder man derude, der ved jeg godt, at jeg er foran, og så laver jeg netop en af de der fejl, der, hvor at jeg kommer hen, og så kan jeg godt se, fuck, der er jo lukket. Og så må man jo hurtigt tage det stop, og så korrigere, og så ligesom, jeg ved jo godt, at alle løber ikke et rent løb. Så de andre laver sikkert også fejl, og så må man bare tilbage i boblen og ligesom tro på at det, man gør, det er det rigtige. Så gør jeg det, man kan fra det udgangspunkt, man nu har. Fejlen er jo lavet. Spørgsmålet er så at få det bedste ud af det derfra, hvor man så står nu. Ja. Godt løb. Tak. Hvad er det, du sidder og laver? Jeg sidder simpelthen lige og mentalt taler lidt her, efter jeg har løbet min sprintstafet. Så jeg sidder og kigger på en masse stræk og skal vælge, hvad jeg tror, der er det hurtigste. Nu her, hvor jeg er udmattet.